Hun er så sød. Den måde, de lige stoppede op. De skulle have en pause. Ja. Så sødt. Det er det. Ikke i december, fordi du er træt. Jeg må hjemme og have bad igen. Ej, det er ikke så slemt i dag. Det er ikke så godt i dag. Ej, jeg tror godt, du kan gøre det uden at helt ordentligt bad. For det er mere sådan overfladeagtigt. Ja. Det kunne have været meget værre, det der med, hvis det er rigtigt, at vådt vand, der har sat sig sådan helt. Hvor de er helt våde nærmest også. Ja. Det er ikke lige så sådan vådt, selvom det er lidt fugtigt. Altså. Simba skal være sød. Bare sæt ikke efter. Kan I ikke tage en løbetur? Ja, det er da bedre, når I løber, hva'? Ja. Gå og løbe. Jeg finder, at I kan løbe efter. Det var godt. Så løber vi. Så løbe. Nå, yes. Ja. Så op, og så... Simba.